jeg sidde til Andreas Sikorski, som ventede, fik en rigtig god start. Vi har og Gustavlet, Martin Lindberg på opdagsmarkedet. Så vi også Kasper Andersen. Og som så var det Andreas Sikorski, der tog sejren i dette hit. Og hvis vi fik sendt pigerne rigtig godt at sidde først ud af svingen, så det ud til at være Christine fra Sparta.